De bliver simpelthen bange for sig selv. Hallo, nej, jeg går væk med dig. Jeg har fundet sukker. Nej, hvor er den sukker? Jeg skal den der hånd, der kom, den var sådan helt op i hovedet på en, og det var sygt klam, jeg gør sådan her, men den blev ved. Ah, yes! Dukken! Den er så ulækker. Den er så ulækker. Det bliver fedt. Se, er det fint nok? Må jeg se? Jeg har den. Hvor, eller må jeg... Skal den ikke rulles mere? Den ruller lige mere. Nej, hvor er det nok? Nej, det er bare de andre. Jeg får noget at ej, okay, den fungerer godt. Kom og se.